Og endelig så er der til den danske mester, Henrik S. Jensen, overrækker et specialur partition. Værsgo. Sådan, mine damer og herrer, så tror jeg, vi skal have endnu et kæmpe bifald til og mine damer og herrer, så sænker stilheden sig over Rådhusparken. Stilheden sænker sig, mens solen lige så stille titter frem. Vi er klar til det højtidlige øjeblik, den danske nationalmelodi. Jensen og gerne også få Børge Jørgensen, og mens familiefotoet bliver